Hvorfor er vi så glade i dag? Min far, han er ved at installere en dame derhjemme. En filippiner. Nå. Jeg ved ikke. Jeg kan ikke tale med hende. Og måske han har noget andet i tankerne. Det er sjovt sagt. Nej. Ja. Men vi er det sjovt, Pajo. Hvad kan du tænke dig? Rejse helvede til.